Hej og velkommen til Manses muntre køkken. Hvad var det lige, jeg fløjtede? Var det? Det var sgu da Godmorgen Danmarks gamle jingle. Det tænker jeg ikke lige over. Det var meningen, det skulle have været Hyttemeyers eller TV-køkkenet. You know what I mean, den jeg plejer. Men det blev det ikke i dag. Det var også lige meget. Nu blev det Godmorgen Danmark, fordi at klokken er, det siger jeg ikke, men jeg er lige stået op. Og jeg skal til at lave noget mad. Og nu har jeg jo lovet, at jeg ville lave en lille opskrift på, hvordan det var, jeg lavede min pølsesalat, rød pølsesalat. Jeg ved godt, at jeg har blevet fortalt, at det hedder en wienersalat, men jeg synes, det lyder sjovere med rød pølsesalat. For mig er det bare en rød pølsesalat. Men det er, at jeg har nogle røde pølser, og det vil sige, at jeg har 2,5 pølse, fordi jeg synes, det er en håndfuld for mig. Og nu bliver det rigtig kedeligt for jer, fordi nu skal jeg til at skære dem her ud, og jeg gør det på en lidt ret normal måde egentlig, men jeg synes, det er lidt småkedeligt. Jeg skærer dem over, og så skærer jeg dem over igen her. Fordi når det er, at salaten først bliver lagt på brødet, så bliver det sådan noget, jeg ved ikke, jeg er træt. Kan I høre det på mig? Det jeg prøver på at sige, det er, at hvis jeg kun skærer det over en gang, så bliver stykkerne simpelthen for store. Og så falder de af brødet, når det er, at jeg skal spise. Og det synes jeg alligevel er pænt, irriterende. Men det ved jeg, det vil I jo nok have det meget sjovt med at se, men det får I ikke lov til. Så nu skal jeg lige dem her ud, og så vender jeg tilbage til jer lige om lidt, fordi det behøver I ikke at kigge på. Hej så længe. Så er jeg tilbage, og nu har jeg lavet pølser. Jeg har skåret mine pølser ud, ikke fordi jeg har ikke været på toilettet, fordi det har jeg slet ikke haft tid til. Jeg har skåret de røde pølser ud, og dem vil jeg lægge op i en bøtte. Så lad os håbe om ikke at ramme siden af. Der var lige en enkelt, der røg siden af. Sådan er det jo bare. Så har vi her masse røde pølser. Bum. Nu begynder jeg op det der igen. Så har jeg min frisk 5% her, som jeg tager 2 skefulde af her. Bum, bum. Og nu begynder jeg på det der bum bum igen, og det beklager jeg rigtig meget. Så har vi noget mayo. Nu er der lidt ved siden af. Det var ikke så godt. Mayonnaise. Ikke den lette, for det har jeg fået at vide, det må det ikke være. Så har jeg noget chilisauce. Den stærke af dem. Et lille drys af det. Bum. Hvor er det irriterende. Næste gang I ser mig, så må I gerne give mig ind på hovedet og sige, at jeg skal lade være med at sige bum. For jeg kan ikke lade være. En lille smule ketchup. Og så har vi ellers bare vores krydderi her. Lidt kaj. Ikke for meget. Den første jeg lavede dem her, den kom til at smage alt for meget kaj. Det var lidt ærgerligt faktisk. Jeg kunne smage det resten af dagen. Salt. Peber. Og igen, selvfølgelig som altid, oregano. Så er der ikke så meget andet for at lige mixe det sammen der. Der har vi den. Wienersalat. Manses muntres køkkens udgave af en rød pølsesalat. Jeg håber I kan bruge det til noget. Det kunne jeg. Ha' det godt.